Det har aldrig set bedre ud. Nye talenter er kommet til. Gamle kræfter er trådt i karakter. En ny hjemmebane, en vanvittig velspillet forårssæson, en godkendt efterårssæson og en historisk tredjeplads i A-rækken til Lejre FC. De grønne djævle har aldrig stået stærkere. Men hvad nu? Hvordan kan holdet holde den høje kadence? Vi kigger tilbage på sæsonen, der gik, og på den sæson, som vi har i vente. Velkommen til Gravhøjens Sønner. Mit navn er Jens Thorborg, og ved min side er Andreas Andersen. Det er korrekt, Jens Thorborg, og tak fordi, at jeg måtte være med i dag. Selv tak. Jeg har ladet mig fortælle, at jeg er den nye del af mediemøllen her. Præcis, du er den nye praktikant. Vores ellers tidligere praktikant, Peter Mølgaard, er rykket lidt op i systemet og blevet seniorpraktikant. Fornemt, men jeg er glad for titlen praktikant. Og så kan jeg sige, at ud over os to, Jens, her i studiet, der har vi jo så også seniorpraktikanten Peter Mølgaard. Goddag. Goddag, Peter. Og du har fået den rigtige stemme på i dag. Ja, tak. Sådan. Og vi har også vores allesammens store leder og formand, Fosler. Velkommen til dig, Fosler. Tak. Og Fosler, nu vi har dig i studiet, så er det jo netop tid til at både kigge lidt tilbage, men også kigge frem. Og hvis du vil være så venlig at give os en status på den her sæson, hvordan er det gået? Jamen, så er det jo gået, som jeg forventede. Jeg kan huske på Midtjyllands Efterskole, hvor vi havde vores træningslejr, der præsenterede vi jo Van Raal. Og han havde selv målet, at der hed top 5. Og der havde vi i bestyrelsen besluttet os for top 3. Og så havde vi været ude og købe spillere ind, og vi tog en tredjeplads, og det er vi meget tilfredse med i bestyrelsen. Du havde altså en hemmelig plan? Jeg fik også sagt top 3. Der Okay. blev fnyset lidt rundt om bordet, kan jeg huske. Men den er der, og den er i hus nu. Der har været meget snak om den her bunker, klubben har fået. Kan du ikke lige fortælle os, hvad er det for noget? Ja. Det er jo det er et klublokale, hvor det er meningen, at folk skal lære at arbejde sammen. Og de skal gå ned under jorden, og skal de snakke sammen omkring, hvad der skal ske. Og på den måde håber vi på at få et bedre pasningsspil ude på banen. Så det skal simpelthen forbedre spillet hos Lejre FC? Det skal forbedre spillet. Det er helt klart det, der er målet. Og nu du siger forbedring, kan du så forklare os, hvorfor det er gået så godt i forårssæsonen? Ja, der er nok flere faktorer. Og den ene faktor, det er jo en ny bane. Ny kunstgræsbane, vi har fået i Rygeparken, der blev lagt. Det vil så sige, at vi kan bruge vores stærke offensive dynamik, som vi bruger især, når vi passer hurtigt til hinanden eller løber ned ad kanten. Det vil jeg sige, det har været en stor hjælp. Den anden del er, at vi har fået nogle nye spillere, som I selv nævnte. Der var nogle nye spillere, der var kommet til. Det var Johan og Torkild, og så er der nogle gamle kræfter, der virkelig har trådt igennem og vist. Og der vil jeg især fremhæve vores målmand, Anders Falk. Han har hævet et potentiale op, vi godt vidste, han havde, men alligevel er han virkelig trådt i karakter i år. Anders, you shall not pass. Falkefar Jensen. I høj grad. Ja, men det er rigtigt. Han har en høj kadence, det vil jeg sige. Noget, som jeg har gået og tænkt over, ikke, Fosler, det er, hvordan kan det være, at efter en god, lang sommerferie, oftest med en fantastisk grillfest hjemme hos Kenneth Josiaks mor, så har vi sgu lidt svært ved at komme i gang. Er det samme tendenser, du ser? Ja, det er det, og det er jo noget, vi skal arbejde med. Jeg tror simpelthen, det er et problem, at det er ikke skrevet ind i kontrakten, at der er for frie tøjler i sommerferien. Det vil sige, at man ser jo på samtlige ugeaviser vores spillere være fuldstændig fordrukne på Roskilde Festival. Lig ned. Du ser Danne være syg igennem en hel uge. Du ser, jeg kan jo nævne flere, altså jeg kan også huske Esben Kirk smide tøj under Kygo-koncert og råbe "Stole the show". Så der er jo flere spillere, der rydder forsiderne. Undskyld, må jeg lige afbryde? Ja. Du lytter til en podcast med Lejre FC. Nu taler vi jo lidt om de her spillere, der har disciplinærproblemer. Kan du fremhæve et par stykker? Nu havde snakket du med Esben Kirk før. Er der andre, hvor man tænker, der skal strammes op? Jeg vil jo ikke sige, at Esben Kirk er en af vores store... Hvis jeg må komme med en indskudt bemærkning. Ja. Altså, jeg har selv måttet sætte ham på plads en gang. Jeg var træner, hvor han simpelthen aldrig kom på banen. Og Lejre, der indførte vi jo bødestraf for at møde fuldt op til kamp. Ja, der lå han i første stilling. Men i år, der synes jeg, han har hævet et højt niveau frem. Og blev jo også kampens spiller med 11 stemmer sidste sæson, eller sidste kamp. Og scorede 2 mål. Og, men hvor ser du problemerne? Ja, problemerne ser jeg
Ja, det er svært at nævne spillere. Jeg vil sige, problemet er mere, når vi ikke stoler på hinanden, og vi ikke spiller hinanden gode, så opstår problemerne. Og det skulle ikke snakke om de der disciplinære problemer, hva'? Ja, men jeg tror helt sikkert, at det er bunkeren, vi skal have fat i her, og det er der, at... Men har du ikke lige fremhævet bunkeren som værende et positivt tiltag? Det er det, jeg tror. Det er det, jeg tror, vi kan stole på hinanden, og så spille hinanden gode. Men hvornår er det, vi ikke kan stole på hinanden? Jamen, det er jo svært at sige. Altså, man kan jo stole på, at Krono, han skal nok få et gult kort i løbet af en kamp. Den er sikker. Eller Torgild. Torgild kan også godt. Men for i forhold til alle de her ting, du ligesom siger, hvilke tiltag kan vi så ligesom forvente os af den kommende sæson, altså sæsonen 16-17? Ja, vi har jo et mål, der hedder at blive i A-rækken. Og det er simpelthen hovedudgangspunktet. Så det vil sige, at top 3 igen, det er målet. Er det en målsætning ikke at rykke op? Det vil jeg mene, at målet har aldrig været at ligge op i mesterrækken. Målet er at ligge stabilt i A-rækken, og så spille noget flot spil. Ja, Storborg, nu skal du ikke bare være sjov og blade det hele. Eller seriøsitet. Du har forberedt en quiz. Ja, fordi nu tænker jeg, at vi skal jo ligesom finde ud af, hvor har vi egentlig vores formand? Hvor meget ved han egentlig om Lejre FC? Ja. Er du klar? Ja. Det er noget, hvor du skal svare relativt hurtigt. Du får Okay. ikke så meget tid at tænke i. På et tidspunkt, så siger vi, svar nu. Okay? Yes. Ja. Spørgsmål nummer 1. Hvor mange fans har Lejre FC på Facebook? Svar nu! 250. Det er jo tæt på. Det er jo 239 fans. Ja. Spørgsmål nummer 2. Hvor mange mål havde Lejre FC i plus efter sæsonens sidste runde? 6. Det går ikke godt for os. Og det var ikke engang tæt på, den der. Ej, hvor meget er det? Det er 11. Ja, okay. Ja, jeg er klar nu. Okay, vi tager spørgsmål 3. Spørgsmål nummer 3. Hvad har Scott fået tatoveret på sit lår? Jeg vidste ikke, han har fået tatoveret gravhøjen. Ej, det er en presset formand. Det er da selvfølgelig et missil. En raket. Scott-missil. Lige præcis. Og som vi jo også forventer kommer til at ligesom kaste af sig, ikke? Kaste nogle mål af sig. Spørgsmål nummer 4. Hvad hed den bar på Gothersgade, som Lejre FC blev smidt ud af under en afslutning? Minibar. Flot. Ja, men den aften husker jeg. Det var det år, jeg blev årets spiller. Og jeg blev personligt hævet hen over bordet på den. Du lytter til en podcast fra Lejre FC, direkte fra Gravhøjen. Tak, Mølle. Velkommen. Yes. Vi rykker videre til spørgsmål nummer 5. Hvem skulle i år betale mest sammenlagt i bøder? Torgild. Ja, se, nu er vi i gang i noget af det rigtige. Nu står det 3-1, eller 3-2. Ja, jeg har 2 rigtige i hvert fald. 2 rigtige og 3 jeg har noteret 2 rigtige herovre. Har det noget med økonomi eller noget med godt og skade at gøre, så får man klart over. Så er det nemt. Jeg møder jo tit Fosler, når jeg cykler ud på CBS lørdag morgen klokken 7 om morgenen. Så ser jeg gerne Fosler stå der og hænge ude foran en minibar. Eller over foran 7-Eleven med nogle baby bites. Ja, men jeg vil sige næsten den der Facebook-fan. Den er svær at ramme rigtigt på. Nu er der kommer an på, hvor meget man engagerer sig i klubben. Der er ikke sket klubben. så skide mange nye likes, efter du fik en kæreste for. Så det Nej, tror det jeg, er rigtigt. Nå, er du klar? Ja. Spørgsmål nummer 6. Hvor hurtigt kan du bunde en øl? Mig? 7 sekunder. Fint, det vil vi gerne se. Det må vi jo prøve af. Det kan vi jo ikke bare lade hænge. Overhovedet ikke. Den er kold. Er det fordel eller ulempe? Det er en ulempe, Er det det? Og du kan også godt få en varm. Jeg har nogen, der er tempereret. Må jeg åbne den med... Må jeg åbne Har du øl med uden Nej, du må ikke lave tricket, Jamen, jeg har... Hvorfor ikke? fordi det er jo ligesom flunke. Du kan også få en rigtig kold Carlsberg, og så kan du få en tempereret blå cola, eller en tempereret flaskeøl. Jamen, hvorfor må man ikke... Så er dåsen jo ret svær. Præcis. Det er Og du skal holde den på 7 sekunder. hvad foretrækker herren? Jeg tager den der. Du tager den der. Okay. Der bliver simpelthen åbnet en flaske. Må vi nu her andre i studiet. få en Kan vi se, øl så? Hvad Jamen, mærke har vi med at gøre? Jeg vil gerne have en... Der er flere Carlsberg. Den grønne. Den her. Den matcher trøjen. Jeg tager lige... Tuborg Royal herovre. Tak skal du have. Jeg stiller mig lige ud i studiet, hvor der er armbevægelse. Kan du ikke stille dig om bag ved Mølle så? Jo.
Sådan derovre omkring lejerfladet, det vil være endnu bedre. Jeg kan fortælle, at Fosler lige har smidt sit headset for at stille sig over til et Lejre FC-flag, og så har han en flaskeøl i hånden. Ganske almindelig 33 centiliter. Mølle står lige ved siden af. Og Jens Thorborg, han er klar med... Ja, det er for meget for os. Hvis du stiller dig der, hvor lige ved siden af Mølle faktisk. Ja, lige præcis. Ind til bordet, du. Ja. Sådan, skide godt. Jeg har stopur i mit ur. Og mens vi venter på spændingen, så får vi lige sådan en her. Er det en af de små? Lejre FC, vi kan så godt lide dig. Så er vi tilbage og klar til tidstagning. Jens? Nej, jeg starter, så er det okay? Nej, vi tæller ned. Okay. 3, 2, 1, go! Og Fosler bunder på livet løs. Der spiller en lille smule ud på den sorte t-shirt, og der er han jo rutineret, og man kan ikke se, når der er spillet på en sort en. T-shirt, han ryster den nu, og så er han ved at være der. Tiden er stoppet. Hvad siger vi, Jens Thorborg? Vi siger 10 sekunder. Og... der er også mere tilbage over i flasken. Ja, det skal være helt ærligt. Nå, skal vi så ikke lige sige skål? Skål. Det var fint. Skål. Det kan vi godt. Dejligt med en kold øl. Jeg tænkte lige på at afbryde igen, fordi det kunne være, at formanden rent faktisk havde lyst til også at have en øl, han kunne få lov at nyde. Ja, det vil jeg gerne. Det vil du gerne. Hvad vil du så gerne have for en? Jamen, sådan en kold en der, du havde dernede i tasken, det ville da være lækkert. Den her er kold. Det er fint. Yes. Så kan jeg sige, at mens at der bliver snakket lidt, så er vi i gang med at ringe til en helt særlig 26, gæst. 25. Nej, den går direkte på mobilsvarer. Jens Thorborg, hvem var det, vi skulle have fat i, hvis det her eksperiment det var lykkes? Altså, jeg har jo siddet i flere dage, og havde faktisk også fået hul igennem til den kære Bruno fra DRI. Jeg prøver lige igen. 40, 26. Nej. Vi skulle have talt med Bruno fra DRI, for ligesom at høre, Sådan der. hvad vi ligesom kan forvente af DRI, og hvad status er. Det sidste, jeg hørte, det var, at de faktisk havde bestyrelsesmøde i aften, og Brunos kone Inger skulle åbenbart stå for forplejningen, og det skulle siges, at hun skulle lave nogle fandens gode ostemader. Det er ostemader, der bliver serveret der. Det er nemlig ostemader. Ja. Det er noget med, der er fedt under, i stedet for smør. Nå, det lignede meget smør, da mig og Niels, vi var derude. Ja. Har du været med til sådan en? Jamen, vi har været med ude til sådan noget præsentation for nye klubber. Okay. Hvor bliver det afholdt henne? Ude i Valby. Det var meget mærkeligt. Han er jo lidt en karakter, ham Bruno. Altså, jeg kan ikke huske, hvem det var, men der var en, der sådan sad sammenklemt på en stol og faldt i søvn, mens... Var det Johns? Nej, men det var en metabolisk udseende herre. Altså, han har nok haft diverse sygdomme, som vi siger i vores fag. Yes. Mølle, vil du sige noget? Medieholdet til dig, som elsker farven grøn. Tak skal du have, Mølle. Og farven grøn er jo lige præcis den t-shirts farve, som du har på, ikke Jens Thorborg? Fordi du har jo Lejre FC's spillertrøje på. Selvfølgelig er det, og det håbede jeg egentlig også, du havde haft, men man kan jo ikke altid. Sådan er det jo at være praktikant. Så må man godt glemme lidt en gang imellem. Sådan er jo. Skal vi give et sidste forsøg til vores ven Bruno? Ja, og ellers så rykker vi videre i dagens program, fordi vi har altså stadigvæk mere på paletten. Fordi nu har vi jo stadigvæk Fosler i studiet, så vi kan jo lige så godt benytte os af lejligheden til at Nej, den går sgu ikke. fat i vores formand. Men formand Fosler, mens vi har dig, så vil vi også gerne lige prøve dine musikalske evner af. Ja. Så, kan du se, der står en vandflaske foran dig? Ja. Lige om lidt, du må gerne åbne den. Jamen, skal jeg nu så skal jeg ud og tisse igen. Altså, skal ikke tisse. Skal åbne den. Ja. Og så lige om lidt, så skal du fylde din mund med vand. Og så vil jeg gerne høre dig synge, eller kan man sige gurle, Lejre FC-sangen, om du kan huske den. Det er et spændende eksperiment, synes jeg. Jeg vil lige sige, jeg tager jo de 37 sekunders intro med. Okay. Vi skal direkte på omkvædet, ikke? Du skal ikke synge det, Fosler. Fosler, han er i gang med at gøre klar. Ja, sådan, Fosler. Det er formand, der går forrest. Sådan. Ej, det var sgu flot. Ja. Så skulle jeg nok lige have øvet mig lidt mere hjemme på badeværelset. Med munden fuld af badevand. Men det er jo ikke den eneste måde, vi skal ligesom prøve dine musikalske evner af på. Fordi, skal du se her. Her der har jeg, vi vil gerne også høre, hvordan du rapper.
Ja. Og jeg ved jo, Fosler, fordi at jeg har gået på årgang med dig i gymnasiet, og var også med til noget musical med dig, at du er faktisk mere musikalsk, end du giver dig ud for. Så, nu giver jeg dig det her stykke papir. Du må ikke vende siden, før du har rappet alle de ting, der står på den her side. Du må ikke, det vil sige, du må ikke kigge på side 2. Det er fuldstændig verboten. Så. Men må jeg lige indskyde en vigtig bemærkning her? Ja. Podcast, det er noget, vi giver til Lejre FC. Tak, Mølle. Så lidt. Altså, det her, det er jo... Det skal være svært. Vi skal jo netop prøve dig af. Så Fosler, hvis vi giver dig et beat, eller vil du have den uden beat? Nej, jeg vil gerne have, at du laver et beat til mig. Okay, det bliver... Er du klar? Ja. Bum, bum, tsk, bum, tsk, bum, bum, tsk, bum, tsk, bum, bum, tsk, bum, tsk, bum, bum, tsk. Et websted består af mange ting. Det er i www for et... okay. Ja, jeg startede med en god sætning der. Det er i www. Det er i www. Nej, okay. For et firma, en organisation eller en privat person. Det kan nås via en URL. Webstedet aktiveres ved at indtaste adressen. Det gør man i en browsers adresse. Fedt. Nej, det her, det er... Foretrækker du en anden genre end at rappe, eller? Ja, måske. Vil du synge som en musical? Musical? Det er det nye. Ja, men så prøver vi. Beatbox Vi prøver musical. Okay. Store websteder kan bestå af mange komplekse ting. Med 100 af forskellige ting. De kan være dynamiske og indeholde ting. De kan være interaktive og andre ting. Nå. Remix! Et godt eksempel på det er 3x W. Så kommer der et punktum, og så efterfulgt af lejrefc.com. Yeah! Ja, det var svært med det rap. Jeg synes, det er det var nemmere noget. end musical. Det er jo faktisk det, man kalder en potpourri. Ja. Fornemt. Ja. Han rummer mange kvaliteter, ham formanden, ikke? Og nu spørger jeg så bare lidt åben for slag. Kan du gætte, hvorfor det var, du skulle rappe det her? Jamen, det ved jeg jo godt. Du har jo skrevet til mig med den her hjemmeside. Så det handler simpelthen om, at Lejre FC, de skal ud på flere medier, end vi allerede er. Vi har jo Twitcast, hvor at Jens Storborg har været fast mand med mikrofonen. Mølle efterfulgt lige så fast. Så har vi været ret aktive på Facebook. Vi har været ret aktive på Twitter. Men vi mangler ligesom at nå Kina. De kan ikke komme på Twitter. De kan ikke komme Twitcaste. De kan ikke komme på Facebook. Og med den cliffhanger tager vi lige en lille reklame. Mølle? Er du der? Er det okay? Ja. Det er kun kineser, der er på Twitcasting. Det er det De faktisk. skriver hele tiden, mand. Japaner og brasilianer. Jeg tænkte bare, Kina, de har censureret mange ting. Men Fosla. Ja. Nu kommer der altså breaking news. Ja. Hvis du tager din telefon og går ind på www.lejrefc.com. Jamen, det bliver jeg jo nødt til med det samme. Så prøv lige at se, hvad det er. Jeg gør det sgu også lige her i studiet. Skal vi se, om det er hurtigere. Altså, måske. vi sender ikke nu, gør vi? Jo. Okay. Det er skide godt Kan du podcast. komme? Mølle, siger du noget? Siger du noget, Mølle? Jamen, jeg var bare i tvivl. Fosler, så kig med herover. Ja, nej. Værsgo. Ravn og... Ja. Ej, hvor er det flot. Ja, og der er en mobilversion også. Ja, jamen, det er det hele. Ja, Præcis, den det er kan det det hele. hele. Og Nej, hvor er det flot. Ej, hvor er Okay. det. Hold da. Jamen, kan du forklare lidt om designet eventuelt, Jens Storborg? jeg kan jo sige så meget, at designet det er lavet af, nu sagde du faktisk selv noget fra Asien, den er lavet af en fælles ven af holdet. Jeg har så svært ved de der asiater, vi har fået ind på holdet, må jeg sige.
navnene Jean og Jean, eller hvad fanden altså. Nu sagde det bare. Nej, men det er... Var det politisk ukorrekt? Ja, især hvis vi har haft hjemmebane på Højbro Plads, ikke? Så har det været rigtig skidt. Men Mølle, har du noget at sige? Nej, jeg tænker bare, at jeg synes Fosler, han kommer... Jeg prøver sgu lige at ringe til Bruno. Jeg har simpelthen fået at vide, at der skulle være hul igennem. Hallo? Er det Bruno? Ja, goddag. Ja, vi har godt nok prøvet hele aften at få fat i dig, men det var da dejligt, det lykkedes. Var det konen, der var i gang med at smøre mad? Det er mig og Kent, som er ude og vi skal ud. Hvad for noget? Mig og Kent, vi skulle være ude og lave en Weber-grill. Okay. Nå, hvad skulle den dog bruges til? Skal jeg sige dig? Det er hosten. Det skulle vi vil ryge noget ost. Ryge ost? Ja. I pibe eller i røgovn? Nej, røgovn du. Ordentlig røgovn du. Sådan der. Hold kæft nu. Kan du slukke? Bruno, nu hvor jeg har dig, må jeg så ikke lige høre dig, hvad rører sig der i for tiden, udover rygeovnen? Ja, nu skal du høre, det er ikke så meget, du. Altså, der er jo ikke nogen, der gider at komme til de der regionsforsamlinger mere, du. Nå, hvorfor dog ikke det? Har I skåret ned på maden? Ja, der var ikke sgu ikke hug i ostermaden, du. Skyen, der skulle nye sky på toppen, som man siger. Jeg skriver mails nu og da til Lejre FC. Og der skulle aldrig noget svar. Okay. Jeg fik sgu lige noget galt i halsen, Bruno. Undskyld. Jeg har igen... hvad siger du? Der er ikke nogen... er der ikke nogen... Er du der, Bruno? Det er fordi, jeg drukker et par bajer, du. Nå, for fanden. Ja, det forstår jeg, men jeg vil spørge dig lidt til den der tilslutning for Lejre FC. Lukker de slet ikke op til generalforsamlingerne? Jo, altså, nej, det tror sgu ikke op. Der er en, der hedder... hvad hedder han? Tinglejf. Hvad hedder han? Ja, Tinglejf. Ja, Tinglejf. Han hedder Nolle, eller jeg ved ikke, hvad det hedder. Han kommer sgu, han melder. Han siger, han kommer, så kommer han sgu ikke. Det er fandme ikke okay. Og kender jeg, vi er sgu trætte af det. Her står vi, sølvfad på sølvfad, og har med ostemad. Jeg tænker på, Bruno, der har lige været generalforsamling, ikke? Ja, det er sandt. Kunne man få en lille update på, hvordan det gik? Altså, udover at Tinglejf, han så ikke kom. Ja, det gik. Altså, mig og Ken, vi gik jo i hvert fald 1,5 time og gjorde klar. Og det vi gør meget ud af det. Og jeg synes, vi skulle godt kæft for en ryger den her grill nu. Nå. Nej. Det er, hvad der sker. Der sker ikke en skid, jo. Der er jo... Vi er jo som sædvanligt håbløst bagud. Jeg ved ikke, om du ved det, men en af vores ærkerivaler, det er jo klubben OA. Kommer de til sådan en generalforsamling, når nu at Tinglejf han ikke gider at kigge forbi? Det kan jeg fortælle dig. Ja, det gør de sgu ikke. Nå, det gør de sgu ikke. Nej, det gør de sgu ikke. Men jeg synes, det ville klæde Lejre FC at dukke op og så smage mig og Kjels rygeost. Og jeg er jo næste forsamling her. Ja, fordi det er jo især forplejningen, der er i højsædet til de her generalforsamlinger, ikke? Ja, vi snakker ikke om en skid. Vi drikker bare bajer, og så drikker vi også spise ostemad, du. Det lyder lige som noget for klubben ellers. Ja, vi har jo ellers også en... Altså, vi prøver jo at dække det til med at kalde det generalforsamling, ikke? Men det er jo bare bare noget druk. Ikke styr på en skid. Må jeg lige høre dig, Bruno, hvordan ser fremtiden så ud for DRI? Jeg er lige blevet skilt. Nå, hvad siger du? Hvad siger du? Det skal jeg ikke belemre dig med. Hun var grim. Hvem smører ostemaderne så, Bruno? Ja, det er jo stadig meget kendt. Der er heller ikke nogen andre, der gider. Det er jo kun også 2, der har det for tiden, altså. Men fremtiden, du, ikke? Ja, den ser lys ud, eller hvad? Selvfølgelig gør den det. Vi fortsætter med at få løn for ikke at lave en skid, og så sender vi bare nogle mails ud i gang imellem med Comic Sans, ikke? Så kører det. Jeg tror sgu ikke, der er nogen, der læser de der mails alligevel, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, det tror jeg sgu ikke. Men derfor kunne vi sgu godt komme alligevel, fordi vi kan sgu ikke æde så mange ostemader. Må jeg foreslå, at man måske laver sådan et tilmeldingssystem næste gang, så du simpelthen kan se, hvor mange, der agter at deltage? Ja, så det er en doddle. Doddle har jeg læst om. Ja, en doodle? Ja, en doddle. Ja, lige præcis. Jeg synes det godt, man kunne godt melde sig til. Og så synes jeg, det vil klæde formanden at komme. Jeg vil give råd videre. Han sidder faktisk i studiet her sammen med mig. Han har også lige siddet og pratet af, at han var med til jeres velkomstarrangement. Nej, det kan jeg sgu ikke huske. Der var jeg alt for fuld. Det kan jo ske.
Må jeg lige høre dig her på faldrebet, Bruno? Et godt råd til Lejre FC? Det er som minimum at blive nummer 2 næste år, hvis ikke nummer 1. Drenge, for fanden. Men det der er med de pladser, det er, det kræver oprykning, og vi har lige hørt for den store leder for klubben. Så skal I sgu blive ned. Så skal I sgu bare blive der, hvor jeg er. Men jeg synes, det var godt, at I kunne kræve lidt mere tilslutning til mig at kende arrangementer. Ja, det er det, vi vil tage med os. Tak, fordi vi måtte ringe til dig, Bruno. Og færre røde kort, ikke? Der er en, der hedder Torkild. Han er slem. Det er godt. Bruno, tak fordi vi måtte ringe til dig. Ja, nu ryger det her. Ja, vi fader vist ud, ikke, Jens Thorborg? Inden det går helt galt. Det var så Bruno. Endelig fik vi fat på ham, men jeg vil sige, jeg blev ikke mere klogere, end jeg ved, at han har en rygeovn nu. Der var kritik til dig, Fosler. Ja, det kunne jeg forstå. Men det kan man jo næsten også forvente, når der er røget så meget ost. Og rust. Men jeg vil gerne på vegne af medieholdet og programmet Gravhøjens Sønner sige tusind tak til Fosler. Jamen, det var så lidt. Fordi du havde lyst til at komme ind. Ja, selvfølgelig. Og tak til Peter Mølgaard. Jo, tak. For at komme ind. Har du en sidste kommentar, Peter Mølgaard? Jamen, det har jeg da i hvert fald. Jeg har faktisk flere. Jeg tænkte lige på, at en ting, som vi desværre ikke har fået nævnt i podcasten indtil videre, det er det fremragende initiativ med Snapchatten. Lejre FC på Snapchat. Ja, vi skal. Det nævnte jeg jo ikke. Det er også i Kina, faktisk. Ja. Snapchat. Der er også mange kinesiske følgere med. Og det vil jeg sige, jeg så jo igennem 120 sekunders Mads Keilberg, der forberedte sig til kampen. Ja, det var en god snap. Det var faktisk en rigtig sjov snap. Ja. Og så synes jeg, at han havde lige sat 2 kokosnødder over Esben Kirk som bryster. Det var rigtig sjovt. Det er sjovt. Det er det nye. Det er sjovt. Det er sjovt. Det er doodle, åbenbart. Men jeg siger tusind tak for en rigtig, rigtig god sæson. Vi glæder os rigtig meget på medieholdet, og også tror jeg også på resten af Lejre FC til at se, hvad der kommer til at ske i den kommende sæson, og om der måske kommer til at ske nogle ændringer i truppen, eller om der kommer noget nyt til klubben. Det er der ingen, der ved. Men i hvert fald tusind tak for en god sæson, og husk, at fodbold, det er noget, vi ser i Ryparken.